det er voldsomt. Jeg er helt overbevist om, det rigtige det var, at vi skulle gå ind her, hvor vi var sikre på, at der var sand. Og vi var så heldigvis 2 både, der fulgtes ad. Men jeg synes, det er kedeligt at høre, at det var der ikke hele vejen. Det er træls. Det betyder altså noget, at man ikke efterlader en båd tilbage til sidst. Det er en dårlig ting, og det vil vi gerne have. Det tror jeg gerne, vi vil have, at vi gør på resten af turen. Holder rimelig sammen og eventuelt venter. Det var svært at vente i dag, det er helt klart. Jeg er glad for, at vi var 2 både, der kom samtidig og havde aftalt, at nu går vi ind der. Fordi vi kunne jo møde hinanden næsten. Så vi er her alle sammen. Og nu hedder det, at nu skifter man tøj, som vi nu kan med det vi nu har, og spiser frokost. Og så tror jeg, vi lige laver en lille ekspedition over og ser, hvor det er mest hensigtsmæssigt, vi skal have båret bådene over til. Men det er altså der, vi skal ikke det der Helmesbugten. Det er lige der. Og I kan godt se, det er et stykke vej. Det er fordi, jeg skal have fundet ud af, hvor det er. Vi er på det sted, der er Agernes. Det der er den udvikling af Agernes. Og det var på det sted her, Jørgen ville have os ind, hvis vi skulle ind og holde tissepause. Det var lige her, ja. Ja, så der er et offentligt toilet der, ja. Men det er jo ikke